grimme dyr. Det er det jeg gør, altså. Jeg kan da ikke løbe hurtigere end jeg gør lige nu. Øj, den kommer. Hold dig væk. Så skal den lukkes. Så, det gik fint. Ingen monstre. Øj! Hvor er den grim. Luk! Nej, for helvede, hvad gør jeg? Øj! Ligger der kropsdel inde ved mig? Er det der et hoved? Jeg håber ikke det er et hoved, for det er ret klamt. Nu går jeg bare oven i blod og snask og... hvor klamt. Er det okay, hvis jeg lige tager den her? Hvad? Shoot the limbs of... Okay. Sigte. Fire, ja. Reload. Det kender jeg godt. Hvad er det? Punch. Det er melee attacks. Okay, space. Tak. Jeg vidste ikke, jeg kunne trampe så hårdt. Jeg kan kræfte med trampe benene, det der, ham der. Hvad er det? Hvad er det? Credits 1000. Jeg går ud fra det godt, så jeg tager det bare. Jeg hjælper dig. Jeg skal nok hjælpe dig. Jeg kan ikke åbne. Ja, hvis du nu lige prøvede at lukke røven, så kunne det være, at jeg kunne finde ud af, hvordan jeg åbner døren. Sådan der. Tag nu lige roligt, fætter. Du er hovedløs. Hvordan kan du leve? Det giver ingen mening. Er du død? Det går jeg ud fra. Ja, jeg er sgu ked af det. Jeg nåede ikke at redde dig. Jeg håber altså, det er okay. Jeg sparkede dit hoved af. Fuck, hvor grineren. Vi fortsætter. Jeg kan ikke lide det her. Der var sådan klam en. Den. Fuck, hvor klamt. Health bar. Nå, det er på min ryg. Health bottom. Det er Q. Nå, så får jeg fuld liv. Okay, så ved jeg det. Det er også vigtigt at vide. Hvad var det? Når der er noget, der lyser, så kan man tage det. Går jeg ud fra. Hyggeligt. Nå, der. Selvfølgelig klarede jeg det. Hvad fanden tror du jeg er? Bitch. Whatever they are, they're not friendly, and half the doors on this ship are locked because of the quarantine. Now we have to get to the bridge, but first, we gotta repair the tram system. You're crazy, Hammond. You're gonna get us all killed. If you listen to me, I will get you out of here alive. Now what's wrong with the tram? The data board is fried, but there should be a spare in the maintenance bay. There's also a broken tram blocking the tunnel that needs to be repaired. Damn it, everything is on the other side of this quarantine. We can't reach it from here. No, we can't. But you can. Isaac, if I can get to the bridge, I should be able to access the personnel files. You fix the tram, and I'll help you find Nicole. Ja. Use the map screen to check objectives and important locations. Nå, så det er den vej jeg skal. Okay. Super, tror jeg. Save station.
Nå, det er et quick save, tror jeg. Øj, der står, det er rigtig lyst, der står. Nå, så tror jeg, nå, fint, så fik jeg lige gemt. Det tager jeg som et checkpoint. Men lad os nu se at komme videre. Jeg er klar hvert eneste øjeblik. Jeg stoler ikke på det her sted. Der er monstre overalt. Men man kan ikke vide sig sikker. Hvad var det der? Var det bare mig, eller så jeg lige en skygge? Der var sådan en skygge. Nå. Du behøver sikkert skrige som en abe, hver gang du sparker. Nå. Hvor klamt. Der ligger et død monster. Fuck. Gå væk med dig. Hold da kæft, mand. Damn you, man. Damn you. Klamme monster. Jeg troede du var død, og så er du fandme vågen. Jeg synes bare ikke det er i orden at skræmme mig på den måde. Okay. Hyggeligt. This is Benson, Tram Engineering. We think we figured it Ja. out. Smith killed one. Listen, forget about shooting him in the body. You gotta cut off the limbs. Grab a cutter, anything like that. Cut him apart. Seriøst. Hvor fanden røg han ned fra? Hvor fanden røg han ned fra? Isaac, be careful. Shooting them in the body didn't seem to work. Go for the limbs. Dismember them. That should do the job. Okay. Conserve ammo by dismembering enemy limbs and doing extra damage. Cut off limbs to kill quickly. Dismember enemies to slow them. Tak for inf. Men jeg skal nok klare mig. Det der var bare mega uhyggeligt. Hvad var det? Nå, var det en ny gun? Eller hvad? Nej, hvad fanden var det? En handske? Aim mode. Fire. Nå, se. Fire. Looks like that door is malfunctioning, Isaac. Try using the stasis module you just picked up. Hvad fanden var det, jeg lavede der? Smart. Så blev det sådan slow motion. Kan jeg bruge det på monstermåden? Det kunne være en fordel. Hvad har vi her? Save station. Save station. If you want to override this slot. Yes. Yes, please. Which way?